Hej allesammen, og hjertelig velkommen til den video, og hjertelig velkommen tilbage til min kanal. Mit navn er Ane, og hvis du ikke allerede følger mig, så jeg helt glad, så gør det. Like den video, og så klokken til at sætte for en notifikation hver gang jeg lægger en ny video op. I dag, der skal vi lave, om vi træner lidt, og det har vi ikke lavet i et sygt tid nu. Jeg har generelt ikke lavet andet end Let's Play, fordi jeg simpelthen ikke har nogen idéer. Så hvis I har nogle mega gode idéer, så gå lige ned og skriv det i kommentaren. Og hvis du skriver serie eller kortfilm, så hjælper det ikke så meget, da jeg ikke har nogen idéer til serie og kortfilm. Men i dag, der skal vi lave sådan en Q&A, og så har folk på Instagram stillet spørgsmål. Så hvis ikke du allerede følger min Instagram, så lige gør lige ind og gør det. Jeg hedder Ana Brave Knight. Men yes, lad os egentlig bare komme i gang med første spørgsmål. Det første spørgsmål, jeg har fået, det er, om jeg stadig rider. Og nej, jeg rider ikke lige nu, mens jeg går på efterskole. Jeg overvejer, om jeg skal begynde igen, når jeg kommer tilbage til sommer. Men jeg ved det ikke helt nu. Det kommer, når jeg... Det finder jeg ud af, når jeg kommer hjem igen. Så er der et spørgsmål, der er gået rigtig meget igen. Og det er, om jeg har en kæreste. Og nej, jeg har ikke en kæreste. Der er rigtig mange, der spørger, men det har jeg altså ikke. Så er der nogen, der spørger, hvad min yndlingshesterace i virkeligheden er, og jeg ved ikke helt, om jeg har en decideret yndlingsrace, men Henny, hun var en tysk sportspony, men generelt så kan jeg godt lide sportsponyer. Jeg synes virkelig, de ser forskellige ud, mange af dem, og det gør de jo også. Men jeg synes, sportsponyer, de er virkelig, virkelig fin race, fordi de er så tynde og spinkt og sådan, det kan jeg virkelig godt lide ved dem. Så jeg tror sportsponyer, jeg ved ikke lige, hvilket land det lidt i mig, men generelt bare en sportsponyer, vil jeg sige. Så er der en, der spurgte, om jeg sprang, eller om jeg red dressur, og jeg red dressur, da jeg red. Så yes, men jeg har altid gerne ville gå til spring, så det kan være, at jeg skal begynde på det, når jeg kommer tilbage i ridning, hvis jeg gør det. Så er der en, der spørger, om jeg er grim, og det kan jeg desværre ikke lige svare på. Det er dig, der selv skal svare på det. Okay, så næste spørgsmål, det er, hvor højt jeg har sprunget, og hvor mange, altså sådan mit højeste procent til et stævne. Og jeg har vist sprunget 65 cm, er jeg ret sikker på. Jeg var virkelig ikke særlig god, det gik virkelig ikke særlig godt. Men jeg tror, det er 65, jeg har sprunget. Og det højeste, jeg har fået til et stævne, har nok været 71%. Jeg har ikke været til så mange stævner, jeg har kun været til de der på rideskolen. Så det har så ikke været det helt store, men 71% tror jeg umiddelbart af det, jeg har fået. Næste spørgsmål, det er, hvad jeg synes om corona og alt det her med, at jeg ligesom har mistet 2 måneder af mit efterskoleophold. Og sådan, det er totalt nederen, men der er ikke noget at gøre ved det. Sket er sket, men nu kommer jeg forhåbentlig tilbage. Eller jeg kommer tilbage. Så nu venter jeg bare til, at jeg kan komme tilbage. Så... Men der er ikke så meget at have en mening om det. Altså, jeg synes selvfølgelig, det er mega... Nå, jeg synes selvfølgelig, det er mega nederen, men der er ikke noget at gøre ved det, så... Jeg må bare tage det, som det kommer fremadrettet, og så må jeg bare nyde det sidste tid, jeg har tilbage. Så næste spørgsmål, hvor mange penge jeg har brugt på SO, og jeg har nok brugt, ja, jeg ved det faktisk ikke, 5.000 måske, jeg har brugt rigtig mange penge på Star Stable, alt for mange. Og nu er jeg begyndt at spille lidt af Horse, og jeg overvejer lidt, at man skal købe sin startpakke i Horse, så det er nok ikke så godt. Så er der en, der spørger, hvor meget udstyr jeg har, og jeg har rigtig meget udstyr. Jeg ved ikke lige præcis, hvor meget, men jeg har ret meget, altså jeg har i hvert fald 3-4 sider. På de første 2 sider, der er der fyldt på alle rækker, og ellers så er der sådan, så er der bare lidt hen ad vejen. Men jeg synes, jeg er meget udstyr, men så har alle mine heste jo også udstyr, altså 103 heste, tror jeg har, de har alle sammen udstyr på, så jeg har ret meget. Så er næste spørgsmål, hvem eller hvad fik dig til at starte på YouTube? Og det var mig selv for nogle, hvor mange år siden, hvor jeg bare sad og var sådan, snakkede til skærmen, og så var jeg sådan, jeg vil gerne have en YouTube-kanal, og så fik jeg det, og så, ja, det var det, jeg gjorde. Så er der rigtig mange, der har spurgt, hvad min yndlingshesterace er, og jeg har ikke en yndlingshesterace, men jeg synes helt klart, at I skal gå ind og se min bedømmer min heste fra 1 til 5. Der kan I sådan få en fornemmelse af, hvad for nogle heste jeg bedst kan lide, og hvorfor jeg bedst kan lide dem. Så er der også ekstremt mange, der har spurgt, hvad mit rigtige navn er, og nu siger jeg det bare, jeg siger det bare én gang, én gang, og så kommer det aldrig op igen. Mit navn er Anne Christine. Wow, det blev sagt. Damn. Så er det også ude i verden. Så er der en, der spørger, hvor mange heste jeg har reddet, og hvad de hedder. Og jeg har reddet ret mange af de der elevheste. Og så har jeg ellers bare reddet nogle privatheste. Jeg har reddet Penny. Og så har jeg reddet nogle af mine veninders heste. For eksempel Savannahs Cheval, den har reddet. Og jeg har reddet lidt forskellige heste. Jeg kan ikke lige sige navnene på dem alle sammen. Jeg har reddet lidt forskellige heste i hvert fald, hvor jeg bare lige har været oppe og ride på dem hurtigt. Eller måske har passet dem, eller et eller andet. Så lidt forskellige heste, så... Så næste spørgsmål, hvornår jeg startede med at spille Star Stable. Og jeg startede med at spille Star Stable, det er rigtig mange år siden. Jeg ved faktisk ikke lige helt, hvornår, hvis jeg skal være helt ærligt. Det må vel have været for 5 år siden i december, 6 år til december. Jeg ved det ikke, jeg er ret sikker på det, 6 år til december. Det er faktisk virkelig slemt, hvor lang tid jeg har spillet.
Så kommer der et næste spørgsmål, og det er sådan lidt reklame for mig selv, der er en, der spørger, hvordan man bliver kanalmedlem. Og der er et link i beskrivelsen til at blive kanalmedlem, men det var sådan lige lidt reklame for mig selv. Så er næste spørgsmål, om jeg savner at ride, og ja, både og. Altså, jeg savner også ikke så meget, som jeg havde troet. Jeg har ikke det der behov for at ride længere, som jeg havde, inden jeg startede på efterskole. Det er måske meget godt, så behøver jeg ikke bruge så mange penge på den sport, fordi det er virkelig en sport, der koster rigtig mange penge. Men ja, altså, jeg ved det ikke helt. Jeg savner det ikke så meget, at jeg har virkelig behov for det. Jeg savner lidt, men jeg tror mere, at det er sådan fællesskabet nede på rideskolen, der er. Nu må jeg jo slet ikke komme ned på grund af corona, men jeg savner også slet ikke så meget, som man skulle tro, man kommer til, hvis man bare holder et års pause. Så hvis der er nogen af jer, der skal på efterskole, og I frygter, at I kommer til at savne det så meget, altså det er overhovedet ikke særlig slemt. I hvert fald ikke for mit vedkommende. Så næste spørgsmål, om jeg tror, at man kommer på et tidspunkt til at komme i level 30. Og det tror jeg umiddelbart godt, man kan, hvis man spiller længe nok. Hvis man nu spiller i, lad mig sige, til man er 50 måske, så kan det godt være, at man kunne være heldig at komme i level 30. Jeg ved det ikke. Jeg er jo level 20, og jeg har spillet rigtig mange år. Eller 22 hedder det. Men jeg mangler stadig en del. Men jeg tror umiddelbart godt, at man kan level 30 om nogle år. Så næste spørgsmål, og jeg ved ikke helt, om det er lidt reklame for mig selv igen. Det tror jeg ikke umiddelbart det er. Men der er en, der spørger, om man kanal med, hvem har. Og jeg ved faktisk ikke helt, om jeg må svare på det, men i hvert fald nu svarer jeg bare på det, og så må det være sådan, der. Men jeg har 70 kanalmedlemmer på nuværende tidspunkt, og den rører op og ned hele tiden, så men I kan finde med på den der blå ting, hvor mange medlemmer har. Jeg tænker bare, at I ikke gider tælle, men ja. Så er der en, der har spurgt, om jeg har overvejet at stoppe på YouTube, og så selvfølgelig har jeg overvejer det faktisk lige pt, om jeg sådan, i hvert fald skal begynde at slappe lidt af med det, ikke oplevet hver dag, så det kunne være sådan en ugelig video, fordi jeg har bare mistet lysten på en eller anden måde. Men altså, jeg er sikker på, at lysten kommer tilbage på et eller andet tidspunkt. Det er bare sådan, nu har jeg været hjemme i 2 måneder, og jeg har sat ret meget fokus på det og sådan. Og jeg har egentlig også regnet med, at det var sådan noget her, jeg ville lave på mit sabbatår, bare, ja, lave video hele tiden. Men jeg kan også bare se, at det er ikke noget for mig. Så altså, selvfølgelig har jeg overvejet det ret mange gange, men ja, det er indtil videre, så det ikke bliver til noget, så jeg kan jo ikke sige, om det bliver til noget nogensinde. Så er det en, der spørger, om jeg skal starte på efterskolen den 18. maj, og det skal jeg, så det betyder, at der kommer mindre videoer, fordi jeg ligesom ikke har tid til det, men ja, jeg vil bare hellere sætte fokus på mit efterskoleophold end YouTube, når jeg kommer tilbage igen, så vi må se, hvor meget jeg får uploadet. Jeg får kun uploadet det, jeg når inden nu, fordi jeg bliver nok på skolen det meste af tiden, og når jeg kommer hjem, så er det for at være sammen med nogle venner og sådan. Så er der en, der spørger, om det er en god oplevelse at være på efterskole, og hvis jeg overvejer at starte på efterskole, så vil jeg kun anbefale, at man gør det, prøver det af. Jeg stod også med overvejelsen, og jeg har fået videre så mange, at hvis man bare står med den her overvejelsestank, så skal man virkelig gøre det, for det er ikke noget, man kommer til at fortryde. Og det var derfor, jeg valgte at gøre det 9. fordi jeg ved, at jeg ville fortryde det, hvis jeg tog det 10. klasse. Fordi jeg gider ikke gå et ekstra i skole, og jeg vil gerne kunne følges med mine venner. Og da der er ret mange af mine venner, der er ligesom 2 år ældre end mig, så vil de bare komme rigtig langt foran mig. Og de vil være sådan, når jeg går i 1. G, så går de i 3. G. Og det vil være sådan lidt nederen på en eller anden måde, så jeg er glad for, at jeg valgte 9. klasse. Men man kan jo gøre det efter, hvad man selv føler for. Der er rigtig mange, der føler for 10. klasse, og det er også det mest normale at gøre. Men jeg føler sig bare lige for at gøre det 9. klasse, men jeg synes virkelig, det er en oplevelse, der er værd. Nu blev min tag ødelagt på grund af corona, men jeg har stadig haft en stor oplevelse, og jeg skal stadig have en stor oplevelse, når jeg kommer tilbage. Men jeg synes helt klart, hvis man har overvejet, så synes jeg helt klart, man skal i hvert fald give det en chance, så kigge på nogle efterskoler og se, hvad der er noget for en, fordi man kommer ikke til at fortryde det. Så er der en, der spørger, hvis jeg skulle sælge den her SSO-account, hvad den så skulle koste. Altså, den skulle koste virkelig meget, fordi jeg har så mange heste, og det er rigtig mange penge, der er i alle de heste. Så altså, jeg tør ikke engang tænke på prisen. Det er jo i hvert fald ligge over 2.000, vil jeg næsten sige. Og jeg synes, det er alt for dyrt til en account, så jeg ved jeg aldrig, vil sælge den, fordi der er ikke nogen, der gider at købe sådan en dyr account. Men alle de her heste, det er ikke noget, man bare lige kan få, fordi en hest koster hvad? 100 rigtige kroner, altså det er voldsomt dyrt. Så jeg, og så plus alt udstyr, altså jeg synes, det er lige før det kommer over, fordi det er virkelig dyrt, og sådan. Og missionerne er klaret, så dem, der ikke gider lave missioner, de slipper, for det er næsten level 22. Ja, det er jo ultimativt højst level lige om lidt. For nu i hvert fald. Så den vil koste ret meget, men jeg kommer ikke til at sælge den på noget tidspunkt. Jeg vil hellere beholde den, når jeg også har lifetime. Så jeg beholder den til jer for børn, og så kan de sidde og spille på den, hvis det er det, de har lyst til. Men yes, jeg har altså ikke tænkt mig at sælge den, men den vil i hvert fald koste ret meget, hvis jeg skulle sælge den. Der er også rigtig mange, der har spurgt, om jeg vil sælge Braveback. Og jeg har det sådan lidt, hvis man kommer med et godt bud, så er jeg ikke imod. Men det må I lige skrive til mig over min Instagram, hvis det er sådan, det er. Så er der en, der spørger, hvor mange fald jeg har haft på hest. Og jeg har vist kun haft sådan 13. Jeg har ikke råd af så mange gange. Men det er også, fordi jeg primært redder dressur jo. Og jeg er sådan, ja, jeg falder af 13 gange
Og det er ikke så, det er ikke så slemt. Der var en af gangene, hvor det var Penny, der stylede med mig, så røg jeg sgu også lige efter, sådan hun har stylet med mig 3 gange. Så var det lige min tid til at ryge ned i sandet der. Det var fandme ubehageligt, det var, fordi jeg red alene. Ja, der var måske en og anden på, ridebanen. Vi havde sådan en stor ridebane, vi red på. Og så red jeg der, og Penny var lidt træls, og jeg skulle bare passe på, fordi hun havde sådan en dyr hest, og hun var i gang med at øve til et vigtigt stævne. Og jeg var sådan, jeg skal ikke komme tæt på med lille Penny, og vi skal ikke stå i vejen og sådan noget. Og så gik det bare helt galt, og så... Ja, så endte det med, at jeg røg i sand, og så var hun sådan, er du okay? Jeg var sådan, ja, jeg tror bare lige, jeg skal ind til ridelæreren. Og så var hun sådan, hvad sker der for Penny? For det lignede ikke Penny. Penny, hun var sådan en type rolig type, så jeg ved ikke lige. Det regnede, og vi havde chambon på, så det har været et eller andet, der har irriteret hende. Så det var en fed oplevelse, det må jeg sige. Så er der en, der spørger, om der er noget, jeg er usikker på ved mig selv. Og altså, der vil altid være et eller andet ved alle mennesker. Jeg nægter simpelthen at tro på, at der er nogen, der overhovedet ikke er usikker på den mindste ting. Men jeg vil ikke sige, at jeg sådan, som sådan usikker på noget. Altså, altså jo, det er jo, men det er små ting, hvor man er sådan, ja, det, jeg ved ikke helt, hvad det skulle være. Jeg ved bare, der er et eller andet, hvor man tænker sådan, ej, går det her, eller jeg ved det ikke. Jeg føler nogle gange, at jeg sådan er for basic på en eller anden måde. Så det er nok det, men det er jo ikke, ej, jeg ved det ikke, jeg kan ikke svare på spørgsmålet. Så er det en, der spørger, om jeg har et arbejde, og nej, jeg har aldrig haft et arbejde, ud af jeg har været babysitter, eller barnepige, eller hvad man kalder det. Men ellers har jeg faktisk ikke haft et arbejde, jeg har overvejet, om jeg skulle ansøge, når jeg kommer hjem fra efterskole igen. Men jeg ved ikke helt, om jeg kan overskue at have et job, faktisk. Det må jeg bare finde ud af, når jeg kommer tilbage. Jeg er bare lidt for doven til sådan noget. Så er der en, der spørger, hvad det sværeste svært på skolen er, altså i skolen, og jeg vil nok tro, det er matematik. Jeg hader matematik, men altså, jeg kan egentlig godt finde ud af det, men nogle gange gør, så kommer der bare et eller andet voldesvært, hvor man bare sidder sådan, hvor skulle jeg vide det fra, altså, jeg har lige nu om sådan noget værdi noget, og jeg fatter hat af det, det er sådan nogle mærkelige ligninger, jeg skal sætte ind, og det er sådan noget, man skal have i gymnasiet også, har jeg hørt, så jeg er sådan, ja, jeg vil nok sige, at matematik, det er nok det sværeste, ja, det tror jeg hader matematik, det er nok også bare det, der gør, at jeg ikke synes, fædre er sjov, fordi jeg hader det. Så er der en, der spørger min fødselsdag, og min fødselsdag, det er den 10. marts, så der er alligevel lidt tid til, at jeg bliver 17. Så er der en, der spørger, hvad min største ønske ever er, og det er nok, at jeg måtte få min egen hest, sådan en dygtig hest, der kunne mange ting. Sådan, den skulle ikke kunne bare lidt ting, den skulle kunne det hele. Sådan en lidt, min veninde har sådan en gammel Grand Prix hest, tror jeg. Eller sådan, hun havde i hvert fald et eller andet, der var tæt på Grand Prix, eller et eller andet, som var gammel. Og sådan noget kunne jeg godt tænke mig for at lære af hesten. Så min største ønske er helt klart at få sådan en dyr hest, der kan en del, som kan lære mig en del også. Og så kan vi komme til en masse stævne og sådan alt muligt. Det er nok min største ønske, vil jeg nok tro. Så er der en, der spørger, om der er andre YouTuber, jeg sådan ser op til. Altså, YouTuber ser op til. Og jeg ved ikke, om jeg sådan ser op til folk. Jeg har aldrig rigtig været sådan en fangirl. Altså virkelig ikke, jeg har aldrig været sådan en, der har plakater oppe af folk, og jeg har aldrig været en, der sådan bare sådan, oh my god, ser hver dag, og ja, jeg har aldrig rigtig været den store fangirl. Men hvis jeg skulle se op til en, sådan en, jeg gerne vil sådan minde om, så er det helt klart, var jo lidt Flower Garden. Jeg synes, hun laver de mega syge videoer, eller ikke syge, jeg ved ikke, om de er syge, men de er mega gode, og sådan, det er noget, eller sådan noget, jeg gerne vil lave. Jeg vil gerne kunne redigere som hende, jeg synes virkelig, hun laver nogle fede videoer. Men jeg synes ikke, jeg er så god til at redigere endnu. Det kommer langsomt, men jeg vil gerne have noget af det, hun laver. Jeg synes virkelig også, hun kommer med nogle fede idéer. Som I nok ved, jeg lavede den der bedømmer hest fra 1-5, som hun har lavet. Jeg synes, det var en mega god idé. Og så har jeg lavet den der All Nighter, som hun også har lavet. Og det synes jeg også var mega grineren. Så jeg synes, hun kommer med nogle sygt gode idéer. Så ja, hvis jeg absolut skulle vælge en, så er det helt klart hende. Men jeg vil ikke sige, at jeg som sådan ser op til folk. Jeg har bare aldrig rigtig været en fangirl som sådan... Som sådan. Så er det en, jeg spørger, om jeg synes, at jeg så for dyrt, og jeg synes helt klart, at jeg så for dyrt. Altså, da jeg startede, der var det ikke så slemt. Der var det sådan meget billigt. Altså, jeg fik lifetime for sådan 350 kroner måske, med sådan 3.000 starcoins. Jeg tror engang, man får så meget nu. Så altså, det var meget billigere engang, og der var det en rimelig pris. Der kostede 10.000, jeg ved ikke, hvad det kostede. Det kostede i hvert fald også meget mindre. Og nu er det bare volddyrt. Altså, det er virkelig, virkelig dyrt, så ja, jeg synes helt klart, at Starship er et dyrt spil. Så er det næste spørgsmål, hvis jeg måtte vælge et sted på Starship, lige med hvor det skulle være, og der skulle være en stald og champ der, hvor skulle det så være? Og sådan helt klart, det skulle være Dino. Jeg synes, det kunne være sygt griner at have sådan en champ i Dino-dalen. Og stald bare generelt, det kunne være vold nice. Så kunne man lige ride på sådan en islinder til et løb. Også bare for at ride, eller en fjordhest, bare for at ride nogle sådan andre heste end det, man altid rider. Så det kunne være ret grineren med sådan
islandløb, eller ikke islandløb, men sådan dinodalenes champ og en stallop, det kunne være mega grineren. Men hvad synes I? Det må I lige skrive ned i kommentaren. Sådan skriv et sted, hvor det kunne være fedt med champ og stall. Det vil jeg gerne høre. Så er der en, der spørger, om jeg kommer til at få part nu, når ligesom jeg havde på Penny. Og jeg ved det ikke, altså jeg har godt overvejet, om jeg skulle have en partner, når jeg kommer tilbage igen fra efterskole. Men jeg ved det ikke, det kommer også an på, hvad der er, og sådan, det kommer an på, hvor travlt jeg kommer til at få det med ved gymnasiet og sådan lidt. Jeg tager det, som det kommer. Så er der en, der spørger, hvor meget jeg elsker hjerteopgaver fra 1 til 10. Og altså det kommer meget an på hjerteopgaven. Jeg kan rigtig godt lide den her hjerteopgave, jeg har lige nu. Den der oppe ved Reunion, det der løb, jeg lavede til start. Men jeg ved ikke, om det er en hjerteopgave. Men jeg synes, det er mega fedt, fordi man får mega meget XP, og der kommer nogle fede opgaver en gang imellem. Og ja, men ellers så vil jeg nok sige, at det generelt ligger på en 6'er. Det kommer meget, lige nu er det, synes jeg også, det er fedt, for så får jeg opgaver. Men jeg ved, jeg kunne ikke lide det tilbage i tiden, eller på Let's Play. Det var sådan, kan jeg ikke bare få opgaven for fanden? Men ja, lige nu vil jeg sige, at det ligger på en 6-7'er, fordi lige nu vil jeg bare gerne have en hjerteopgave. Så er der en, der spørger, om jeg bor på Jylland, Fyn eller Sjælland. Jeg bor på Jylland. Hashtag Jylland. Woohoo! Alle jøderne, de skriver lige nu hashtag Jylland i kommentaren. Det ved jeg. Jylland, det er det fedeste. Så er der en, der spurgte, om jeg savner Penny, og jeg savner Penny så meget, men jeg ved, hun har det godt, hvor hun er, og det er egentlig det vigtigste for mig. Så ja, men jeg selvfølgelig savner jeg hende. Så er der en, der spurgte, hvordan mig og Savannah mødte hinanden, og vi gik på hold sammen. Og så snakkede jeg sammen med en af mine andre venner, og så snakkede vi faktisk om Star Stable, om jeg lige var blevet Star Rider, og så hørte hun det tilfældigvis. Og så var hun sådan, ej, oh my god, der spiller jeg også. Og så var vi sådan, oh my god, og så begyndte vi at spille sammen, og så blev vi bare mega gode venner. Og så var vores forældre sådan, hvorfor mødte de ikke bare? Fordi vi fandt ud af, at vi bor sådan lige ved siden af hinanden nærmest. Eller sådan, altså hvis jeg går sådan ud på en sti, så kan jeg se hendes tophus fra fra siden af. Så det er ret tæt på hinanden. Og en gang så kunne jeg nemt se det bare igennem kigge nogle huse. Men nu er der mange flere huse, så nu er det sværere. Men der er virkelig ingen, altså vi bor virkelig tæt på hinanden, så vi var sådan, ja, hvorfor mødes vi egentlig ikke bare? Vores forældre var også bare sådan, det er da mega åndssvagt, kan I så lige finde ud af noget? Så mødtes vi bare, så var vi bare sammen næsten hver dag, og det var, ja, sjov historie. Så er der en, der spørger, hvorfor hun elsker min kodjoke. Og så siger hun, fortæller den, og jeg fortæller den kun fordi du elsker den, fordi den er bare god. Og jeg skal fortælle dig, hvorfor du elsker den, fordi den er så mega god. Men her kommer den. Der var engang 2 køer på en mark. Så var der en bonde, der spurgte, må jeg malte dig? Så sagde konen, muligvis. Så er der en, der spurgte, hvorfor jeg begyndte at spille Star Stable. Og jeg begyndte at spille Star Stable, fordi mig og min veninde, vi sad og spillede det her Horse. Jeg begyndte at spille igen. Og så var der sådan en reklame ude i enden. Eller jeg tror, vi spillede Horse, eller så spillede vi det der Friv, eller hvad det hed. Og så stod der Star Stable, og så jeg, der var en hest. Og så var sådan, ej, oh my god, se, der er en hest. Og så var sådan, ej, det der spil har jeg prøvet. Det havde hun ikke, det var bare noget, hun sagde. Og så var vi sådan, skal vi ikke prøve det? Hun sådan, jo, det er mega griner. Og så var jeg sådan, hvordan laver man opgave? Så sådan, det ved jeg ikke, jeg har ikke spillet, det er bare for sjov. Og så begyndte jeg bare at elske spillet, fordi jeg spillede det for sjov, der ved den her reklame, så fun fact. Så er der en, der spurgte, hvor gammel jeg er, og jeg er 16, så ja. Yeah. Så er der en, der spørger, om jeg gerne vil have en lillesøster, og jeg vil gerne have en lillesøster, og jeg har altid, min største drøm, det har altid været, at jeg havde en storesøster og en lillesøster, og så var jeg midterbarnet. Og nu er der sikkert rigtig mange midterbørn, der sidder derude sådan, oh my god, du vil ikke ønske at være midterbarn, hvilket jeg ikke forstår, for jeg vil voldelig gerne være et midterbarn. Jeg er sådan lidt ligeglad med, om jeg får opmærksomhed. Jeg har det egentlig fint nok ved, at min forældre ikke taler til mig. Jeg kan godt passe mig selv. Men det kunne bare være voldhyggeligt at have sådan en storesøster og en lillesøster, også fordi så er man midterbarn, og så passer man sådan bedst ind i begge aldre, fordi sådan, ja, det passer lidt frem for min søster, hvis jeg nu havde en storsøster. Hun er jo måske 10 år ældre end min mindste, så vil hun nok ikke snakke med min mindste, fordi hun er sådan, lille barn-agtig. Men så sidder jeg der og har måske 5 års mellemrum mellem begge to, og så står mig der, ja, jeg kan snakke med dem begge to, hihi. Så det ville være største drøm, hvis jeg havde haft en storsøster og en lille søster, også fordi, så har man en, man kan nakke ting fra, og en, man kan lære af, og så kan man selv være den, der lærer, og sådan, ja, det ville nok bare være min største drøm. Så er der en, der skriver, hvis du er strandet i et land, hvilket land skulle det så være? Jeg tror, jeg ville være fanget i Frankrig, for de første, så kan de snakke lidt engelsk, jeg ved ikke, om det er så godt, men de kan snakke lidt engelsk, så jeg kan leve på det. Og så vil jeg voldelig gerne lære fransk, så det kunne jeg lige lære noget af, ellers så vil jeg være i USA, fordi der kan jeg snakke med alle, fordi alle snakker engelsk, og så er der bare meget at opleve USA, og jeg tænker, at det er sådan ret billigt at kunne få et hotel, men der er så også meget andre nederlag, men ja, jeg kunne godt tænke Frankrig, det kunne være vold nice. Så er der en, der spørger, om jeg har et dyr, og om jeg bor alene, og jeg har et dyr, ja, det har jeg, en hund, og så om jeg bor alene, og nej, jeg bor sammen med min familie. Jeg er slet ikke gammel nok flyttet ud endnu.
Eller jeg er gammel, hvis jeg flytter ud, men jeg tror ikke, jeg kan overleve, hvis jeg flytter ud. Jeg tror, jeg vil brænde hele huset ned, eller lejligheden ned, så det må nok ikke være så godt. Så er der en, der spørger, om jeg har en kæreste, jeg så, og nej, jeg har aldrig rigtig lige set konceptet. Jeg fik engang en kone, men det var egentlig bare en joke, så ja, og vi har snakket aldrig sammen. Vi har mødt hinanden 2 gange eller sådan noget, inden på startet, hvor vi bare havde skrevet sammen andre, så var vi sådan, jeg er mor Ana, og du er mor Jane, tror jeg det var, og så var vi sådan, oh my god, vi bliver gift, og så en aften, så holdt vi for sjov bryllup op, det var ret grineren. Og så kommer det sidste spørgsmål, og det er, hvilken server jeg er på, og jeg er på serveren Liquid Heaven. Så det er den største danske server, der er lige pt. Der er ikke så mange på Liquid, eller på Zombie Carsten, men der er flere og flere, der er begyndt at skifte over til den, så det er da altid noget, fordi jeg synes også, den skal være stor, men jeg vil ikke flytte derhen, fordi mine medlemmer er alle sammen på Liquid Heaven, så det er nok bedst, jeg bliver på Liquid Heaven. Men der er egentlig ikke så meget mere for den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Hvis I har idéer til, hvad jeg ellers skulle snakke om, hvis nogen har let's plays, eller ikke let's plays, nogle træningsvideoer, så gå lige ned og skriv det i kommentaren. Men jeg vil egentlig bare sige tusind tak, for at I også med i den her video. Husk, like, subscribe til klokken til at få en notifikation, hver gang jeg lægger en ny video op. Og så ses vi egentlig bare i næste video. Hej hej!